Anja, så er der kun 2 dage til kampen mod Toros. Hvad er dine forventninger til kampen på onsdag? Jamen, jeg forventer, at det bliver en rigtig spændende kamp. Det er altid interessant, når man skal spille mod hold, man ikke har mødt før. Og så er man altid spændt på, hvad er deres niveau, og hvordan spiller de i forhold til dem, vi plejer at møde hjemme i ligaen. Så jeg forventer en meget spændende kamp. Nu har I spillet sludder. Nu har I trænet noget specifik træning i dag omkring den måde, som Toros spiller på. Det er noget, I har ligesom taget ind efter en video, I har set? Jamen altså, vores træner har jo været nede og set dem spille en kamp, som han har optaget. Og så har vi siddet og set nogle klip fra den kamp. Og ligesom få en fornemmelse af, hvem er de, og hvordan spiller de, og hvordan skal vi takle det her for at komme ud med et godt resultat. Så er du kommet med et bud til på onsdag? 2-0. Hvordan er jeres forventninger til tilskuerne? Er det en støtte, eller er det svært at spille med så mange tilskuere? Nej, det er altid rart, hvis der kommer nogen og kigger og råber lidt og støtter os. Vi er ikke vant til at spille for særlig mange tilskuere. Så den sidste Champions League-kamp, hvor der var lidt flere, det var rart, og det giver et ekstra skub i ryggen. Så hvis der kommer mange, jamen helt sikkert, det hjælper os. Det håber vi meget på. Held og lykke. Jo, tak.